foregå her, eller ude på pladsen. Når vi er færdige om lidt, må I godt tage de her borde ud og skamler ud, så man kan måske begynde at spise. Og så vil vi prøve sådan at mingelere, hvis det regner, så må man gå ind i klasselokalerne, ind og lægge et stykke. Sæt sig på gulvet, og det godt vejr, så må vi ud. Sådan er det at være dansker i disse tider. Men Malene, vi skal huske at sige, at vi skal ikke spise så meget, for vi også skal huske de næste optræden også, jo ikke? I skal hele tiden holde jer orienteret, der sker hele tiden noget her, der er rigtig meget optræden. Og jeg kan høre, at der er en masse børn, der har været ude og øve sig i krogene, som kommer og melder nu, at husk nu, at vi også lige har noget. Så vi ender i sådan en slags åben scene arrangement, tror jeg, hvor børnene kommer og viser ting, så de voksne intet ved om. Men jeg vil godt have lov at starte med at præsentere hold 3, fordi vi havde emneuge sidste uge i musik, og vi kan ikke holde længere. Vi har simpelthen knoklet, og nu skal det fyres af. Nu kan de ikke vente længere. Vi skal have fri lige om lidt. Og så skal jeg fortælle lidt om det, vi laver. Godt, Magnus. Og der er en kop til dig. Godt. Vi skal starte med at kopbeate. Det er sindssygt svært, at det kræver, at I koncentrerer jer. Kan I huske, hvordan det er? Ja. Tænk lige forløbet igennem ind i hovedet. Og der skal være meget stille, når man kopbeater. Fordi der er nogen, der spiller helt alene, og nogle gange spiller vi alle sammen. Stop. Cleo! Cleo er der. Cleo, du er runner. Jeg bliver altså ikke. Du er runner. Du kan godt huske, hvad du skal gøre. Kom, du så herhen med mig. Hvis de taber den, løber du hen og giver dem. Vi tager lige lang slutninger til 1, 2, 3, 4. Hey, rytme. Rolig. Hey. Rolig. Og nu med klap.